de her sendemaster, vi har rundt omkring i landet, de bliver digitale. Det vil sige, det bliver en helt ny teknologi, og de får et nyt liv. Og det synes vi var sjovt at markere ved at lave et kæmpestort lysshow. Så vi har udvalgt 7 master rundt omkring i landet. På hver mast har vi installeret 3 kæmpestore lyskastere. Det er det største, der findes i verden, og de kaster lys op i en 3-5 km højde. Og vi har ryddet hele Europa for lyskastere. Og på hver mast laver vi så 40 forskellige kombinationer af lys. Og det symboliserer, at der nu er 40 kanaler til dig, der har en almindelig antenne. Tårn her. Ja, tak. Altså, jeg er fascineret af at skabe spektakulære begivenheder. Jeg kan godt lide store events, og specielt lysevents er jo mit speciale, og derfor er det oplagt at lyse op på de master, som bærer den nye teknologi, der starter på søndag. Har I mulighed for at slukke? Det er lige ved at prøve at følge på en klokke. Så vi venter på den. Okay, tak. Det er et digitalt koncept. I kraft af alt, hvad vi bruger her, er digitalt styret, alt er digitalt låst op. Og det synkrone event, at hele landet står og arbejder samtidig, fascinerer mig at virkelig gøre. Altså, lyset gennemgår 40 mønstre på himlen, og de 40 mønstre kommer man igennem på 8 minutter. Og de mønstre repræsenterer de 40 kanaler, som bokser går ud med som betalingskanaler til almindelige stueantenner fra og med på søndag. Det er 27 nu, 28.